Velkommen tilbage. Så fik jeg lige 5 minutter strøm på. Jeg blev nødt til at gøre sådan, fordi så var simpelthen ikke strøm nok på kameraet. Men klokken 4:15. Vi er simpelthen tæt på under 250 km tæt på Malaga. Og her har vi de der bjergkæde, Sierra Nevada-bjergen, tror jeg det hedder. Men vi er altså stadig oppe på 12 km højt, så sådan nogle bjerge på 3-4 km højt ser jo ikke høje ud. Men det går jo lynhurtigt, for nu er vi allerede på nede under 250 km fra Malaga. Så skal så se, den der bjergkæde ligger sådan meget tæt på kysten. Så skal så se, bare lige over den der bjergkæde, så er vi Malaga. Nej, så er vi på Costa del Sol. Her er lige stille skærm. Jeg håber så, at der er strøm nok på, vi kommer over på den anden side. Er 250 km tilbage, det er altså ikke særlig meget, når man flyver 750 km i timen. Og vi prøver at se her, der vi er, bjergkæden er her. Malaga her, jeg skal bare lige sådan over på den anden side af bjergene her, så har vi Middelhavet her. Albora, så vi har Middelhavet her. Og Gibraltar, sådan det kan man se her. Så vi skal bare lige over det. Så det er så lige inden for få minutter, den begynder nedstigning. Jeg ved ikke, jeg er jo ikke pilot, men jeg omkring 40-200 km går det, tager så tid til at komme ned. Altså hvis man nedstiger med 2000 fod i minuttet, og 40, så tager det 20 minutter at komme ned, jo. Hvis man stiger ned med 1500 meter i 1500 fod og 40.000 fod op, ja. Altså bare nedsteg stille og roligt med 1000 fod i minuttet, så tager det altså 39 minutter at komme ned med 39.000 fod op. Så hvis man har tænkt sig at lave sådan en langsom nedstigning 1000 fod i minuttet, ja, så flyver samtidig, jamen så er man nærmest fløjet 700 km før man er nede. Så har man fløjet 500-600 km før man er nede. Og så tager 40 minutter eller sådan noget. Men nu er vi 231 km fra Malaga. Så... Men der er så også forskel på, hvornår de nedstiger. Eller descents. Glemte jeg mit danskvand, tror jeg, det står ude i køkkenet. Men det er altså tæt på nu, at den gør det. Er nærmest snart 220 km fra. Så jeg tror, jeg er i danskvand. Det er faktisk blevet lidt køligt. Jeg skal også have noget frisk luft, ikke, fordi jeg sidder så meget hjemme. Faktisk tror jeg, jeg skal have min bare have sådan en lille trøje på. Jeg ved ikke, hvor den er henne nu. Hvis den har jeg her sådan en gul trøje. Og jeg tror, jeg brugte den anden. Den her ikke noget større. Sådan en fleecejagt, der skal træs. Lad os tage den på, der er faktisk også går i her, det er småkøles. 3x Lars, det er det, vi skal have her. Jeg skal også tage nogle sokker på. Jeg skal lige finde et sokker frem her, og smid en sokker tilbage, så er det fint. Jeg skal tage nogle sokker på. Jeg sidder i min lejlighed i dag. Skal jeg så have noget frisk luft ind? Yes. Rene sokker her. Det er fordi, jeg var ude i regnvejr.
Så den er ikke 200 km, og den er altså ikke på vej ned nu. Det er altså også fordi, der er den der bjergkæde. Der er den der bjergkæde, hvis det er 3 km, så er det 10.000 fod eller sådan noget. Hvis de er over 3 de der bjergkæde, og måske til 12.000 fod. Så det er simpelthen været en lille nedstigning anderledes. Nå, men derfor kunne jeg jo godt gå ned til 25.000 fod, jo. Det er nok det, han gør. Han går nok ned til 20-25.000 fod, og så venter til de over bjergene der. Og så går han ned på den anden side. Men ja, hvis det er rimelig høje, sådan 3-4 km, så kan også se Middelhavet her, tror jeg. Der har vi Middelhavet. Vær her. Jeg kan ikke se højt Malaga her. Jeg kan ikke se, hvor højt de er. Ja, det er Middelhavet, vi har til højre her. Der er det der selvfølgelig. Yes, men lad os bare holde 3D view. Men Malaga er der nok masse flyvninger. Men jeg kan tænke på, at det var sjovt at komme ned, hvis man kommer ned til Afrika et eller andet sted. Altså, jeg har fløjet den vej, jeg får et fly Malaga til Bukarest. Det gjorde jeg altså, jeg går og fløj Malaga til over Mallorca, Menorca. Vi skal også tage den vej, det kan vi selvfølgelig. Jeg ved ikke, om der er noget til Malaga i USA eller sådan noget, det tror jeg næppe der er. Malaga, det er sådan en. Nå, nu nedstiger den her. Stille og roligt 900 fod i minuttet her. Så begynder den at flyve en descent. Vi er altså også kun 177 km fra. Så jeg kan nok sådan vente til omkring, når det er 250 km fra destinationen med at filme det hele. Så jeg vil godt, når jeg filmer nu med videokamera, skal jeg selvfølgelig have det hele med indtil det lander og sådan noget. Og så lige have 5-10 minutter til at kigge på lufthavnen. Så må jeg søge på Google det der Great Dane Airlines Aalborg. Prøv at finde noget, om noget med at købe billetter og sådan noget. Det er ikke sikkert, man kan det. Det er nok måske bare et charterfly. Yes, for 10 minutter siden, der var et fly, der kom modsat. Fuld fart lige i modsat retning. 2 km væk. 38.000 fod. Vi var 39.000 fod, så det er tæt på. Når begge to flyver 800 km i timen. Og du ser et fly under 2 km, det må de godt. Jeg ved ikke hvor meget, der skal være 1000 fod, der skal være en kilometers afstand mindst. Så det er minus 50 grader her. Men der er også rigtig varmt, der er nu nærmest 40 grader, over 40 grader. Der er også hedebølger dernede, så det går fra minus 50 til plus 40. Jeg har gold, som man kan se. Indikeret airspeed i IAS 261. Så nu nedstiger den med 3000 fod i minuttet, hvilket er meget. Men jeg mener, at de der bjerge der, de er sådan rimelig høje. Men vi er altså stadig langt derfra, vi er stadig 1.500 km. Men det går hurtigt. Den anden år, så tager jeg en flyvning fra København til New York, så er der 6-7 timer. Så kan jeg godt lige pludselig lægge os i fjernsyn en time eller to eller sådan noget. Det kan man altså ikke der i Europa, for de flyver altså 800 km i timen jo. Så jeg også gerne optage sådan lidt. For flyvning er ikke bare sådan, når vi lige letter, og så optager en video fra som nu.
Men klokken er ikke engang 4:30, så vi kan godt nå om en halv times tid at tage en fly, men der skal hele tiden noget strøm på kameraet. Også for at gøre det sådan lidt, ikke realistisk, men gør det sådan lidt, det virker lidt mærkeligt, at jeg lige lander, og så 2 minutter efter finder jeg et fly. Så man skal lige blive lidt ved lufthavnen og kigge på lufthavnen og arrivals, departures og kigge på mange ruter og sådan lidt, bare for sjov skyld. Så men Malaga er jo sådan en charter lufthavn, der har sikkert også normal trafik til Paris og sådan noget. Malaga, København og Malaga, Paris og London, der er der sikkert også nogle flyvninger der. Men jeg synes ikke, jeg godt tænke mig at komme til Afrika, men du kan ikke rigtig komme for næste dag, og Afrika er jo på den anden side. Faktisk det, jeg tror vi kan se der på den anden side her. Det Gibraltar ligger dernede, vi er stadig sådan rimelig højt op. Jeg tror faktisk, det er den nordafrikanske kyst, vi kan se her. Nej, så du kan få en flyvning fra Malaga til Tunis eller andet, Marignas eller andet, nordlig Afrika til Cairo eller sådan noget. Så ellers skal man til at flyve op i Europa. Eller kan man flyve til de kanariske øer eller sådan noget. Det kan også godt være, at der er noget til Madeira, ja, eller sådan noget. Eller tage Azorerne ud i Middelhavet, så det må vi prøve at se på, hvad det er. Men flyver ikke tilbage, ikke til Paris eller tilbage til Amsterdam eller sådan noget. Ellers så skulle du være tilbage til Amsterdam Schiphol, den der kæmpe mega lufthavn. Og så tage en kæmpe lang flyvning til til Asien, til en Singapore mega langt væk. Sådan 10 timers flyvning. Sådan en 10.000 km flyvning langt væk. Man kan altså ikke flyve eller til Amsterdam, Los Angeles, noget meget, meget langt væk. Man kan ikke flyve direkte til Australien nu, tror jeg. London, Sydney og sådan noget. Det kan man nok godt med de mest langstrækkende dem, og så kan de ikke have så mange passagerer med. Nej, det er den afrikanske kyst, vi kan se her. Der er nemlig ikke mere end 40-50 km over. Det er også derfor flygtninge de sejler over her med gummibåde. Så alle turisterne ligger på stranden her, så kommer de over i gummibåde her. Du kan godt sejle over for en stille dag, du kan godt sejle over her. Jeg ved ikke hvad det er, 60-70 km i timen, man kan godt sejle over her på et par timer en stor gummibåde. Det gør det også, og Spanien har også Spanien med, de har to landområder her i det nordlige Afrika, hvor mange unge afrikanere og araber, de prøver at kravle over hegnene og sådan noget. Yes, men der, lad os bare se, jeg godt lige og bare kigge på det her view her, når man letter og lander. Men det er simpelthen Malaga Costa del Sol Airport. Jamen der var der så ikke så voldsomt bjerge alligevel. Men der er sådan en bjergkæde, der går Sierra Nevada bjerg, men det er nok sådan forskelligt, hvor det er. Hende er der ikke højt ude nok, fordi vi er på højland. Det er nok kun fra den anden side, det ser højt ud. Når man er nede fra kysten af imod, så ser det højt ud. Nej, det kan være, at der er sådan en form for højland her. Der er også, så klimaet er endnu en gang anderledes foran de der bjergkæde, så det er derfor, der er så varmt på Costa del Sol. Sådan nærmest afrikansk klima. Fordi der ligger den der bjergkæde her. Så får alt det dejlige varme vejr fra Sahara og fra Nordafrika der. Så, men det er det, uden penge går det altså ikke at rejse. Jeg kan ikke rejse rundt uden penge, og jeg har rejst nogle steder rigtig mange år.
Der er jo folk, der var vant til at leve. De går jo på arbejde hver dag og har et aktivt liv og kører bil og måske har børn og familie og travlt. De lever bare normalt. Det er bare, de hopper bare op et fly og flyver afsted. Og fordi det har de gjort 100 gange før. Men for nogle mennesker er det jo et kæmpe skridt at gøre. Der er nogle mennesker, der dog nok har fløjet hele deres liv, jo. Der er jo også alt muligt, man skal vide, hvordan man kommer igennem en sådan lufthavn, med hvordan man tjekker ind sit bagage og sikkerhedskontrol og book og flyde og alt muligt. Det er ikke bare som at stille sig op og tage et tog eller en bus. Der er en masse ting, man skal der. Man skal have pas og papirer, og det er langt væk. Der er en masse ting, man skal. Det er ikke bare som at tage et tog eller en bus. Tag et fly, så der er en masse ting, man skal. Først skal man bestille billetterne og alt muligt, og man skal tjekke ind og bagage, og hvor skal man tjekke ind, og hvor bagagen, og hvilken terminal, og hvad for en gate, og alt muligt. Så skal man også kende lufthavnen, man skal vide, hvor terminalerne ligger og sådan noget, og gatene. Så skal man kunne vide, hvilken terminal og hvilken gate flyet letter fra. Så sådan nogle lufthavne er jo kæmpe store, så det kan jo tage nærmest en time, halv time at gå rundt. Jo. Så skal vi også vide, hvor er toiletterne henne og alle mulige ting. Ja. Det er sådan nogle ting, jeg kan ikke overskue. Det er simpelthen bare nemmere for mig at køre en bil selv og tage et kørekort. Og så simpelthen bare, hvis jeg skal til Malaga, så må jeg altså køre derned. Når jeg må prøve at flyve rundt der i Danmark, så må jeg skal starte med at flyve, så skal jeg altså lige må jeg flyve rundt på gangen rundt i Danmark. København og Aalborg eller sådan noget. Og København til Göteborg i landet, op til Oslo og sådan noget. Tag et morgenfly til Oslo og sådan lidt Stockholm eller andet der, overnat. Et eller andet, sådan noget lignende der. Men det kræver jo stadig, at jeg har penge. Jeg har nogle 1000 kroner. Jeg kan ikke bare gøre det, fordi jeg har 3-4.000 kroner. Jeg skal have mere end det. Når jeg skal rejse, så er det ikke bare fordi, jeg har 3-4.000. Jeg skal have mange flere penge end det jo. Så nu er vi 15.000 fod. Yes. Men der er mange fly, der skal ned her. Men det er klart, den her. Det her terræn er selvfølgelig ikke lige så godt lavet som en flysimulator. Det er klart, det er bare sådan lidt terræn. Yes, 50 km. Nej, altså nogle mennesker der, de er jo vant til at rejse og sådan noget, de ved allerede, ved hvordan de skal væk fra lufthavn, og de skal ind til et eller andet hotel. Eller bare tage en taxa, måske de har en bil allerede, og de er jo vant til alt det der. De har måske allerede lejet en bil på forhånd, der står og venter på dem i lufthavn. Alt de er vant til at organisere sådan noget der. Jeg aner ikke, hvordan man lejer en bil, jeg har heller ikke noget kørekort. Det er nok sådan noget, jo, vi har ikke noget kørekort, jo. Jeg er godt klar over, at man leger en bil via eller en app, sådan noget Avis, eller sådan noget, det hedder. Det kan der være i lufthavnen, men så skal man altså have et, man skal have et rigtigt visa. Jeg har ikke et rigtigt visakort. Du kan ikke lege biler på sådan noget Visa Electron debitkort. Eller Mastercard debitkort. Du skal have rigtig kreditkort.
Så mit dankort viser sådan noget, det har jeg ikke sådan noget.